Hej alle sammen og velkommen til snyd.dk. Snyd.dk, det handler i bund og grund om at finde snydekoder på dansk. Men det er ikke kun det, man kan finde herinde. Man kan også finde nogle spilanmeldelser, komme på vores forum og spille lidt spil og have nogle hjælpsegejst til forskellige ting. For eksempel her kan man se film på PSP'en. Et eksempel på snydekoder, det kunne så være for eksempel, der er blevet udvalgt din snydekode her, Freedom Fighters til PS2'eren. Og så kan man se nogle forskellige ting her. En beskrivelse, og så kan man se, hvem der har lavet snydekoden, og hvad er karakteren, der er blevet givet, og så kan man lave sin egen kommentar ved at udfylde sit navn og e-mail. Og så kan man på en anden måde finde snydekoden ved at for eksempel gå ind på Nintendo Wii, og så Adventure, og så kan man se, at Lego Batman er blevet allerede lavet en snydekode til, og så kan man se de forskellige snydekoder her. Hvis vi kommer tilbage på forsiden igen, så herude på siden er der forskellige ting. Her for eksempel kan man efterlyse snydekoder, som gør, at hvis nu man mangler en eller anden snydekode, man ikke kan finde den her, så kan man se en guide over, hvordan man gør det. Og så kan man også se nogle afstemninger, vi har lavet, og følge os på snyd online, i stedet for kun på snyd.dk, så kan man også følge os på YouTube, og Facebook, og Twitter. Og så er der også en assist feature, som gør, at man kan følge os direkte, hvis nu der sker et eller andet noget med det samme. Og så har vi også lavet en afstemning, og for eksempel her, det kan man se, at der er ikke så mange brugere, der ikke ved, hvordan man bruger avatar og billeder ved kommentarerne. Der kan man så gå herop og så se, hvordan man gør det her lige. Man kan også se vores tidlige afstemninger, og så se, for eksempel her, kan man se, hvad du har lavet i sommerferien. Hvor gammel er du, og hvor mange gange du spiller om dagen. Her ved siden kan du også finde snydekoder, som har flest stemmer. Her kan man så se, at det er GTA San Andreas, som har fået flest stemmer. Og så kan man se, at de populære spil, det er så Battlefield. Og her er nogle tilfældige snydekoder, man kan finde, og de seneste spilanmeldelser, man har lavet. For at se, hvordan spilanmeldelserne ser ud, går vi herover. Og så kan man se, at der er blevet allerede lavet en spilanmeldelse af World of Warcraft. Og så kan man se, hvem der har lavet den, hvad karakteren er givet, og hvem der har udviklet den, og hvornår den blev lavet. Og så kan man se, hvordan gameplayet er og så videre, og en detaljeret beskrivelse af, hvordan det hele fungerer. Og så kan man se kommentarerne hernede. Nu kan vi komme ind på vores forum. Og så kan I se, at man kan spille lidt spil her. Og så kan man finde information om snyd.dk, hvis nu man der er eller sker en eller anden opdatering af snyd.dk forumet. Man kan komme med forslag og ris og ros. Her kan man snakke om næsten alt. Og så snakke om her kan man så snakke om de spil man spiller på arkaden. Og så kan man præsentere sig selv. Og man kan komme med sin snydekode, hvis man har det, eller hvis man søger efter en snydekode. Og man kan komme med tips og guides til forskellige ting. Og her kan man så snakke om forskellige ting, for eksempel om PC'en og Nintendo. Og her anmelder vi så film og spil. Og hvis nu man har et eller andet online spil, man gerne vil give sit brugernavn på, så kan man gå herinde. Og så hvis man gerne vil købe, sælge eller bytte noget, så kan man gøre det her. Et eksempel på, hvordan et spil kunne være i arkaden, det er så ved at komme herinde. Og så kan man for eksempel spille den her pingvinspil. Surt. Prøv lige igen. Og så kan man se, at man er nået en del langt. Men den score, man skal slå, det er så 1224. Det bliver en lang score. Men altså, det er sådan, den fungerer her. Og så kan man også gå ind på heroppe og så se vores videoer, vi har lavet. Og her er det så mest spilanmeldelser, man har lavet. Hvis man går ind på vores YouTube-bruger, så kan man se, at der allerede er blevet lavet en introduktionsvideo fra starten af. Og så kan man se, hvem der har subscribet, og hvem vores venner er. Og så kan vi se vores video herovre. Og husk nu at subscribe og blive vores venner, ikke? Og det var så det.
Jeg håber, I kunne lide den her introduktion, og jeg håber også, at I vil gå ind på snyd.dk. Så, hej hej.